Hallo så folkens, velkommen til. Jeg er Madde.dk, og i dag skal vi tage et kig på et map i Farming Simulator. Jeg overvejer at starte en let's play op i det, hedder Godalé, tror jeg. Jeg ved ikke helt, hvor fanden det er henne, men det ser hyggeligt ud. Der er skuer med låger og en hyggelig lille have. Hey, så kan jeg få købe en græslåmaskine og køre rundt herinde. Næh. Se, jeg behøver ikke engang købe herinde, der står herinde. Der, så har vi 6.000 vandslanger. Den kan jeg ikke. Den der kan jeg løfte. Så. Nu kan jeg bruge skuer herinde. Der kan jeg så ikke. Nå, sker med det. Jeg tænker, at vi lige starter episoden her med lige at tage en traktor, og så køre sådan en tur. Seta. Ah. Nok en bitte, men ja, en kan det vel gå ind. Vi kører en tur i den så. Og nu skal jeg lige ind i rytmen igen, for nu har jeg faktisk ikke spillet farmen i, ja, evigheder. Nu skal vi lige åbne loven også, så vi kommer ud. Nu kører vi. Lad os komme ud til at kigge på det hele. Hvis vi kigger på mappet, vi har 5, 6, 7 marker til ud til. Nogle af dem store, andre små. Vi kan også tage det hele store map. Der. Det må jeg undskylde. Hvad har vi? Vi har gården her med kvæg. Så har vi, hvad hedder det, ja, dyrehandleren derne. Kald det dyreri, skal vi kalde det. Par enkelte, hvad hedder det, foderstoffer, savværk, biogas, forretning der, optankstation, får, svin. Og hvad er det? Så ud til at være noget, man kan sælge nogle baller eller nogle rundballer. Så svin, får, kør, og så har vi togene derovre. Og tog igen heroppe og fragt, Freightyard. Så skal vi ikke prøve at tage bedre kig på, vi kører lige en bedre runde. Det er jo se det hele. Det er ligesom det er noget, der er værd at bruge tid på det her. Så nu er det med at køre til højre. Det ser ikke ud til, at der er trafik, så vi kører bare. Og jeg beklager fraværen på tuben, men den undskyldning, den har jeg hørt for længe nu. Mange tror, jeg er stoppet, og det kan man vel også delvis sige, at jeg er på en måde. Men jeg fik lige lyst og sådan lidt behov for at optage lige nu. Så nu prøver vi igen. Nu kan jeg mærke trængen til at spille Farming Simulator, så den er ved at dukke lidt op igen. Så har vi så maskinforhandleren der ind til højre. Deutschfahr, Seta, Ursus, NH, Liber. Og Klaas åbenbart også, og John Deere. Vi prøver at køre ind. Jeg ved ikke, hvor den fører os hen. Hvad sker med det? Jeg tænker, vi kører op og ser forerne. Hvordan kommer man derop? Kan man gøre det den her vej, eller er det kun en marksti den her? Nej, nej. Så har vi, hvad er det, maskiner på vejen derinde, eller hvordan? Eller er det noget, ja, maskiner på vejen, eller halmskuer kan det vel også bruges til. Så har vi indhegningen der, og foderstation. Ah, med digital tæller, det er fandme smart. Så må man bare drive ud af Windows. Syret. Og så er indhegningen hernede. Der kan man også komme ind. Det er sådan set smart. Den skal man bare holde inden for, at den gider at lukke. Det er måske ikke det fedeste. Men ja, sådan det. Nå. Jeg tænker, den første episode her, det er bare lige hurtigt at kigge rundt. Så kan vi snakke om det ting. Så
Nu har jeg ikke optaget i lang tid, så jeg skal lige ind i rytmen igen. Jeg skal lige finde ud af, hvordan det hele det foregår. Der er nemlig kommet nogle opdateringer og noget. Jeg har fået downloadet lidt mods og så videre. Og der kommer bil. Wow. Hvor elendig den der blinker automat stop ting. Ej, der er også der er vel forhåbentlig missioner med her i, ellers så gider jeg ikke at bruge min tid, fordi det vil jeg have lov til en gang, når vi har kørt en maskinstation. Ja, ja. Smukt. Jamen er der så egentlig så meget mere at se? Er det så egentlig ikke bare at begynde så småt? Lige at finde ud af, hvad der skal gøres på vores egen gård. Har vi nogle marker, der skal høstes? Der. Det ser det ud til, ja. Klar til at høste. Hvad har vi på de forskellige marker? Vi har en med soja, bønner, og vi har en med raps, ser det ud til. Og hvede, og en, hvor der ikke er noget på, eller hvad? Nej, den er klar til at blive sød. Og en med raps igen. En med raps og en med byg, sorry. Det er mig, der er lidt væk lige nu. Var det så egentlig ikke det? Jo. Så er spørgsmålet bare, skal vi køre tilbage på gården, og så få lav nu? Var ikke den her vej, vi kom ind på gården? Nej, det var ikke. Nej, men jeg har lige været lidt distræt med skole og venner og familie og så videre. Og så har jeg bare egentlig fået lavet nogle film, nogle videoer. Jeg har livestreamet en enkelt gang på 4 måneder, men det sagde dem også en dårlig rekord, vil jeg sige. Ja, der er sgu ikke engang noget rekord i, det er bare rent lavet. Agromet. Godale. Nå, det kan da snart være, at vi skal op og købe os en traktor. Jeg føler mig allerede i stødet. Jeg fandt faktisk en Hyundai Super 55, jeg synes, det kunne være spændende at prøve. Jeg har sådan lidt et mål for den her Let's Play, det er at prøve at spille med så gamle maskiner som muligt. Altså sådan, at vi køber ikke nogen maskiner, der er lavet i 2016, 2017, 2015. Sådan, vi køber kun gamle maskiner. For jeg synes, det kunne være fedt at prøve at lave en Let's Play, hvor man ikke har sådan nymodens ting. Redskaber til at spænde bag på er jeg lidt ligeglad med. Så længe de størrelsesmæssigt passer til den maskine, jeg kører med, så er jeg ligeglad med, om den er fra 2017 eller 1966. Jeg er ligeglad. Det kan godt være, I ikke er. Jeg vil sige, jeg er. Det rører mig ikke spor. Den kan jeg ikke finde, den 47-55. Der er en TM'er. Den er med 147 heste. Hvad er stalfælgen? Jeg aner ikke, hvad det er. Det er også noget brede dæk. Nå, det er ikke egentlig råd til lige nu. Vi har også den Ford der derhjemme. Jeg tænker, at standardmaskinerne kan vi godt køre med lidt endnu. Det er der aldrig nogen, der tager skade af. Vi skal lige også i gang. Vi skal jo tjene nogle penge ind, kan man sige. Jeg spiller på normet, for at det ikke... Altså, for så har vi lidt mere tid at gøre med. Og et mål for Let's Play nu har jeg endnu ikke fundet ud af. Det må vi tage løbende, ligesom vi altid gør. Jeg når aldrig at sætte mig et mål. Hvis jeg når det... Så sætter et mål inden Let's Play ender om, jamen... Ja, så sker der jo ikke en skid. Jeg når aldrig at lave en Let's Play færdig alligevel. Den krasser mig også for dårlig af mig, jeg faldt af på den. Det gik så godt for mig på YouTube på et tidspunkt. Nu. Eller. Det har vel aldrig rigtig gået godt for min YouTube. Kan man sige. Jo, altså. Støtten på min kanal har altid været tip-top. Det har jeg altid været super glad for. At folk de altid har fulgt så meget med. Og sørget for at kanalen fulgte så up to date. Men fra min side har den aldrig rigtig haft det godt. Jeg har jo aldrig rigtig sådan, lagt de kræfter i, som jeg egentlig skulle have lagt i den. Og det er jo synd. Synes jeg i hvert fald. Og det er jeg også sikker på, at mange af jer også synes. Er sådan lidt mit generelle indtryk. Nå, hvis vi nu sætter vognen her, så kan jeg nemlig få lov at holde af. Jeg elsker, der er bare en direkte sti ned i en sø. Sådan lidt super. Kan vi få en ind? Åh, satan, tager jeg ned med.
Det er da i hvert fald en smal udgang. Og et skærbord der. Skide godt, dog. Skide godt. Vi skal med lige på. Men igen, som sædvanligt, når jeg laver en let's play, ingen snyd, ingen starten op med hårde maskiner og sprit nye hvidevarer. Det gider vi ikke. Vi tager den fra bunden af og går ordentligt til værks. Bygger os lidt så stille op. Og det kommer til at tage tid. Det kommer til at tage blod, sved og tårer og bevares. Men sådan er det. Og jeg kommer ikke til at livestream for det her map, mindre jeg er sikker på, at jeg lægger videoen op sorry, på YouTube bagefter, fordi... Ja. Ellers så er der nogen, der ikke kan følge med, og nogen bliver skuffet. Nogen spørger, hvad fanden jeg er for tvin, hvad jeg bilder mig ind. Men det spørger de sådan om alligevel, så det er jo lidt lige godt. Ja. Vi kører. You don't own this field. Kunne jeg så? Nej. Hvorfor har jeg ikke den mark? Og nu slukker jeg sgu hele majetaskeren. Hvorfor har jeg ikke den? Hvad er så for en, jeg er? Ja, den der, er det græs? Det kan jeg ikke bruge til noget. Hvad fanden skal jeg bruge græs til? Jeg har ingen køer. Hej. Har jeg køer? Hvad er det der? Det er klønt der. Jeg skal stadig gøre mig til at spille med den nye ret, det har jeg ikke fået lov at bruge endnu sådan ordentligt. Gud, jeg har ikke skide dyr. Hvad fanden skal jeg så bruge græs til? Det gav jeg da ingen mening. Nå. Jamen det må de jo så om, kan man sige. Skal vi se, kan vi komme ud den her vej? Det kan vi, der går med det markstien. Så er den majtasker bare ud og rulle. Nå, så tager vi rapsen i stedet for. Hvorfor har jeg slået lys til? Nej, jeg har da godt slået enkelt lys til. Nå, jamen så er der forvirret derude. Skal vi sætte en radio på? Kan vi egentlig... Kan vi ikke skrue op for den? Hyggeligt. Pisse hyggeligt. Så kan vi sidde her og daffe lidt. Tuller rundt der. Lidt ting om mig på nuværende tidspunkt. Jeg ryger stadig. Jeg går på erhvervsskolen i år på som... landbrug... Nej, entreprenørmaskinemekaniker uddannelsen. Jeg er snart færdig her 23. juni. Er jeg done på skolen. Så begynder jeg at lære. Jeg når lige at have en lille smule sommerferie, så jeg har sommerferie fra den 23. og så frem til 7. august. Hvor jeg så begynder at lære ude på Hydrema Nord, det vil sige Hydremas serviceafdeling ude i Støvring. Jeg skal være derude som mekaniker og lærling, og hvad hedder det? Jeg håber på, at det bliver fedt. Det er selvfølgelig service, så vi skal ud og fikse eksisterende maskiner, ikke nogen, der bliver bygget. Jeg skal ikke bygge op for bunden af, jeg skal være en del af det team, der ligesom holder dem kørende. Frem for at bygge dem op for bunden, selvom vi har også en produktionsafdeling i Støvring. Der arbejder min far, så. Det er super, jeg bor stadig hjemme. Lever på SU lige nu. Hvilket er meget nederen, fordi jeg har en bil, jeg skal holde ved lige. Og den er ikke billig, fordi jeg ønsker at smide så mange penge i den. Det er sådan... Marginalt også dumt af mig, kan man sige. Nu smed vi pornolys i min bil i går. Ikke den klogeste beslutning, vil jeg godt lide lov at påpege. Hvorfor den siger ikke ej, at den her mark kunne gøre så? Hvad der foregår her? Åh. Jeg hader den her type marker.
Hold din kæft, god ejer den her mark. Så. Så fuck det, det raps der bagved. Kan jeg lige ikke rigtig bruge til noget. Så det var lige lidt kort om mig. Til dem, der måske ikke ved, hvem jeg helt er. Og til dem, så spørger jeg, er dit navn Malte? Nej, jeg hedder Mathias. Efternavn må I gætte jer frem til. Det kan jeg nok bruge fra i dag og så 3 uger frem. Jeg har taget facecam af min video igen, fordi at jeg synes bare... Det synes jeg bare i en farming let's play. Jeg synes egentlig rigtigt, det hører hjemme. Jeg føler mere, at i en farming let's play, der er det sgu bare bedre og... Ja, hvad ved jeg. Bare nyde spillet. Jeg ved ikke, om det er bare mig, der har det sådan. Det kan nu godt være, det er. Der er selvfølgelig mange, der spørger hele tiden, om jeg ikke kan sætte min facecam på igen. Og for deres skyld vil jeg sige sorry. Men jeg tror bare ikke, det kommer til at ske igen. Jeg føler mere, at facecam, det er egentlig noget, der hører til på en livestream. Og så ved jeg godt, at de siger, at du livestreamer jo heller aldrig. Nej, det er så rent. Men nu tager vi lige små skridt ad gangen. Nu prøver jeg at se, om jeg ikke kan begynde så småt at komme ind i en rytme igen, hvor det ligesom er muligt. Og kan jeg ikke det, så må det blive en weekend ting, jeg laver YouTube. Kan jeg ikke rigtig finde mig ind i en rytme, hvor det ligesom passer mig at lave YouTube i hverdagene, så beklager jeg meget, men så bliver det altså bare til en weekend ting. Så vil jeg så vidt som muligt se, om jeg ikke kan lægge en video op. Altså minimum en gang om ugen. Til at starte med i hvert fald. Den måde kan vi altid rykke os frem. Jeg synes vi skal starte i små skridt i stedet for. Jeg lover at nu smider jeg video op hver dag. Og der kommer 2 om dagen. Og det kommer til at vare en time per stykke. Og det hele bliver gennemredigeret. Og det kommer ikke til at holde. Fordi jeg har sgu også. Jeg har andre ting at fokusere på. Bevares. Ikke fordi at min tid hos. Altså med andre ting er vigtigere. End YouTube. Det vil jeg sådan for det meste ikke sige de er. Det er bare nogle ting, jeg føler, at jeg ligesom prioriterer lidt højere. Sådan noget som det sociale, altså familie og venner og bilen prioriterer jeg på en eller anden måde også højere. Jeg elsker at gå og arbejde på den. Nu satte vi lys i bunden af den i går, nede i instrumenteringen. Jeg har fået købt nogle billige fælge til den. Jeg har også fjernet bagpotten på den her for et par måneder siden. Sat et stykke rør ind i stedet for sådan 2 tommer rør. Så den larmer også lidt, og... Ja, du godeste, hvad jeg ikke gjorde ved den bil, jeg smidte en bas i, en 10-tommer. Sådan en 550-watts Renegade-bas. Hvis der er nogen, der går op i sådan noget. Og det er også planen, at der skal gøres noget mere ved den, fordi den skal jo synes igen. Ikke nu til sommer, men næste sommer igen. Og der vil jeg gerne have... Jeg skal have en sportsudstødning på. Også et 2-tommer rør, der går ud i 2-3-tommer udgangen. Så vidt jeg kan forstå på det, eller 2-2-tommer udgange. Som er TOV-godkendt, så den kan synes, jeg vil have den sænket, jeg vil have andre fælge til den. Men igen, så længe jeg lever på SU, er det bare ikke en realisation, der kommer til at du lige nu. Det er først noget, der kommer næste år. Og så er det også planen, at der skal laves nogle videoer omkring. Ikke så meget how-to, men bare egentlig nogle videoer, hvor jeg ligesom viser, at jeg gør det. Det tænker jeg, det kunne man godt lave noget hyggeligt ud af. Og lave sådan nogle vlogs. På en måde. Det var også fedt nok at lave nogle bilvlogs, når jeg kører en gang imellem, for jeg kører en del. Jeg ved bare ikke, om det er noget, I er interesseret i at se. Nu mener jeg, nu er I jo meget sådan nogle motor-tosser. Sådan er det ligesom generelle indtryk af dem, der er på min kanal. Motor og landbrug, det er sådan meget det målgruppen for min kanal er, men det er jo nok noget, vi kan prøve på et tidspunkt. Og bliver det taget godt imod, så kan vi fortsætte at gøre det ikke, jamen, så er det måske bare ikke noget, der kommer sådan til at ske særlig meget på min kanal. Sådan det jo. Hold op, jeg har snart optaget 20 minutter allerede. Jeg tænker, jeg kan optage et par videoer i aften. Jeg skal lige ud og have en cigaret her bagefter. Og ja, jeg ryger stadig. Også en rigtig dårlig vane egentlig. Og en rigtig dårlig idé, siden jeg ikke har penge til benzin. Jeg har næsten ikke nok penge til benzin om måneden. Hvordan skal jeg så også kunne holde cigaretforbruget ved lignende? Jeg overlever da. Men, jeg skylder også lidt penge i stedet. Ikke til venner. Til familie. Så det er... Det er sgu, det er nok godt nok. Og så næste år vil jeg se, om jeg ikke kan få fat i en motorcykel også. Hvis det er muligt for mig. Jeg ved godt, det hele det lyder som om, at jeg... Altså, jeg skal nå at betale en gæld af på 20.000 til min mor. Og det er min plan, at det skal gøres inden jul. Så sådan, så vidt som muligt at nå det på en 5-6 måneder og betale den gæld af. Og få sparet sammen til en motorcykel, og samtidig også råd til at købe nye fælge og sænkningsfjeder og sportsudstødning til min bil og få den syn i næste år.
Og der skal egentlig også skiftes bremser på den, og jeg vil også have lavet olieskift og oliefilterskift, og der skal skiftes bremser både for og bag. Altså, de virker fint, dem jeg har. Men det er bare, belægningen den er ved at være slidt på de bagerste, og den ene skivebremse foran, den er skæv. Og hvis jeg så får skiftet den ene, så kan det være, at de kommer til at bremse skæv, fordi belægningen måske ikke er lige så fin på den anden side. Så er det måske bedre bare at få skiftet det hele, nu jeg er i gang. Plus ventilationen i min bremseskive er egentlig også ved at være ret rusten. Den holder ikke særlig godt, den er revnet flere steder, så jeg tænker bare, at det måske bare er bedre bare at skifte det hele. Og så er det sådan, det skal være. Better safe than sorry, vil jeg sige. Da. Nå, jeg ved vel ikke, vi skal lave de her videoer. Det går, hvis vi skulle tage en, når jeg lige kommer op til enden her, så kan det være, at vi lige holder en, holder videoen herfra, og så fortsætter en videre. Hvad er det, der foregår? Det lagger helt afsindigt lige nu. Men altså, den optager rimelig stabil, sådan til 50-60 fps, det er jeg meget tilfreds med. Sådan spørger, hvad jeg drikker, hvis jeg ikke har sagt, at jeg drikker en øl. Gud, skyd mig ned. Jeg drikker øl. Uha. Jamen, nu er det weekend. Det er jo lørdag. Jeg sidder hjemme og laver ikke rigtig noget, så ja. Nå. Jeg prøver lige at... Du er der. Så vil jeg sige tusind tak, fordi du så med, folkens. Jeg håber, I er nyt. Første episode af det, jeg håber, bliver en let's play, der er lidt længere varende end de fleste, der har været indtil videre. Jeg prøver igen at se, om jeg ikke kan få en rytme ind at køre, eventuelt så optage nogle flere videoer i aften, fordi nu sidder jeg sådan lige lidt herhjemme alene og ikke rigtig laver så meget. Så kan jeg jo passende optage nogle videoer og ligesom komme videre med det, og så prøver vi at se, hvad der sker. Men få nu ikke forventningerne for højt op, hvis I nogensinde får det, når jeg laver nogle løfter, fordi de er nemt brudt, vil jeg sige. Jeg gør, hvad jeg kan. Prøv at lægge så mange kræfter i det her som muligt, så tak fordi I så med. Jamen er det DK, signing off. Adieu.